Jeg hedder Arne Sørensen og arbejder i Nykredit og er ansat i det, der hedder Nykredit Direkte, vores virtuelle kundebetjeningsenhed, hvor jeg er underdirektør. Når jeg sidder her og kigger tilbage, for det er snart 10 år siden, så er lige præcis det at kunne holde fast i det her netværk og bygge videre på det, vi byggede op under det her etårige forløb. Det er det, der har givet allermest, fordi vi bruger hinanden stadigvæk på en super, super god måde. Da jeg i 2005 begyndte at tale med min chef om, at nu er det på tide, at jeg kom ud og fik lidt ny inspiration, så afsøgte vi markedet, og vi kiggede egentlig sådan i to retninger. For det første så kiggede vi efter et sammenhængende forløb, intensivt forløb, og det var jo næsten altid et eller andet sted udenlands. Og så kiggede vi på det, som vi kunne finde var det eneste rigtig interessante danske, nemlig det, som Center for Ledelse udbyder, Advanced Business Development. Det, jeg havde mest brug for, det var at få noget strategisk inspiration selvfølgelig. Det kan man få alle steder. Men at så få det samme med nogle folk, som er i nærområdet, i modsætning til at komme ud på en international business school, hvor det jo vil være folk fra hele verden. Det kunne være spændende nok, men hvis jeg skulle kunne bruge det sådan, mere aktivt som netværk herhjemme, så var jeg nødt til at kigge i vores egen andendom. For det første så var det i hvert fald et energiboost ud over alle grænser. Det gav en masse inspiration at møde nogle af de her enormt engagerede undervisere. Og det andet, og det som stadigvæk lever, var at knytte professionelle bånd med nogen, som sidder i forskellige lederstillinger, i forskellige brancher, i forskellige virksomheder, som på forskellige vis jo kan være inspiratorer og sparringspartnere, når du har et eller andet, du har behov for at blive udfordret på. Man må ikke undervurdere betydningen af det at bygge et netværk op i sådan et uddannelsesforløb, fordi det er et netværk på en anden måde, end det du ellers bygger op. Man kører jo igennem en masse forskellige forløb, hvor du også bliver udfordret på din egen person og på din lederskab og på din måde at gøre ting på. Og det at gøre det i et fællesskab og så bygge videre på det fællesskab, det betyder noget.